AGF-netværket har fået en app, en platform, som kan gøre det så meget lettere og så meget mere givetigt at være en del af vores netværk. Den giver transparens, den giver uanede muligheder for at interagere, den giver os faktisk alt det, vi har ønsket os. Og det fungerer optimalt. Det fungerer på den måde, at vi alle vores møder, alle vores arrangementer og alle vores præsentationer ligger inde i vores lille app, som alle vores netværksmedlemmer bruger på kryds og tværs, men bestemt også i de netværksgrupper, som man er en del af. Vi har længe kendt til, at DataSign har den perfekte platform, som vi kan lægge vores identitet ind over. Det har været under forberedelse i et stykke tid, men vi er taget godt imod af DataSigns folk, og implementeringen er faktisk gået utrolig nem i løbet af det her forår 25. Så vi er op at køre ved fuld styrke og glæder os til endnu flere udfordringer, som vi kan lave med det her, jeg vil næsten sige, geniale værktøj.